Han stemmer sin guitar. Han stemmer sin guitar i E-A-D-G-H-E. Han stemmer sin guitar i B-fis, B-fis, B-D. Han tøver. Han stemmer sin guitar i drop D, magenta og hvid, opal, cyan og persisk blå, og se nu, han spiller heliotrop karmo i sin pink, indigo, hvid og faldende sne, og han stemmer sin guitar i raban, måge, pelikan og falk, spiller ørn, urfugl, aften, falk, ørn igen, brode af en snegås og tur, alpe sejler, gråsburger op af sin aske, den mægtige Piaf, og nu, og han spiller det hele forfra. Han stemmer sin guitar i helium, samarium, kulstof og klor, radon, svovl og rasende uran spiller, blodsten, snekvarts og amazonit spiller, strålende polonium og hellig rubin, og nu, og han stemmer sin guitar i dæmring, daggry, høj sol og bloddryppende aften, skumring og kuldsejlet sort, og han ryster ikke på hånden. Han spiller det bare. Han spiller latterblege lys, og der bliver lys, og han ser op, og han ser, at det er godt, og han stemmer den guitar hårdt. Han stemmer sin guitar i piger og drenge, kentaurer og mænd, spiller lys over bord, diamanter i øjnene, ordene glimter fra havets bund, og så pics og patter fra loftet og ned, og hysteriske anfald på rejser til Prag, og så arbejder, fød børn i smerte, og ned på de 4 igen og igen, og så tag mig i hånden, i munden, og blæs op på pardans på månen, svævende i stolen, i solen, til døden, jeg spiller sit flammende sort. Og han stemmer sin guitar i udødelig tvivl, spiller elsker ikke, elsker ikke, eller sker ikke, eller skal sker ikke. Og han stemmer sin sjæl i prikker og streger, i hjertets synkope, der slår og sparker, spiller di-di-da, di-di-da, di-da-da, di-da-da, di-di-da, di-da-da, di-di-da. The horror, di-di-da, di-di-da. Falder ud, kalder di-di-da, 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 di-di. Heroisk og angst, spiller Gud, spiller død, spiller ud, kalder di-di-da, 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 di-da, di. Og han svarer selv, det er yeah, det er det er yeah, det er fucking yeah, for hør han spil, Hosianna, hans. Og så egentlig også at blive underholdt, eller sådan overrasket, synes at det er sjovt. Jeg synes faktisk, det er meget godt, at du siger det der med at sjovt, altså hvis man kan grine undervejs, så er det også fedt. Men ikke den der vittighedsgrinen, mere sådan noget mad scientist på en eller anden måde. Sådan lidt wow, med sådan sidder der og eller sådan måske også lidt en sådan lidt grinen i skægget. Sådan nogle former for humor, sådan nogle en poetisk humor, men altså også gerne at der sådan nogle steder lige kommer sådan nogle mere klassiske sådan mavepuster på en selv, ikke? Og lige en sætning der lige stikker til et eller andet. Det synes jeg også er fedt, altså. Og så mixet op, ikke? Hvordan kan du vide, at din tekst er skrevet færdig? Det er også et godt spørgsmål. Det er faktisk, det er jo helt vildt svært, det der med at skrive ting færdige. Også fordi, at man sådan, en god slutning, det er sgu svært, altså. Det er jo sådan, det skal være noget, der ligesom afrunder det, ikke? Men det skal heller ikke blive for tungt. Men nogle gange kan man lægge op til sine slutninger, så det bliver sådan lidt selvliderligt, eller ligesom gøre resten af digtet til sådan et hvad hedder det, ligesom i komikken, hvor man lægger op til en punchline, ikke? Så på en eller anden måde, så skal man have noget, som er en rigtig, som virkelig er sådan en afslutning, men som heller ikke er det på samme tid.
Jeg ved sgu ikke, altså. Jeg tænker nogle gange på rapper, på fede rapper, når de afslutter deres flow, så kan man få sådan en fornemmelse af, at faktisk at lige efter de er færdige med deres flow, så er det som om, at der kommer sådan et lydeligt punktum, der gør, at bevidstheden ligesom ruller sådan tilbage hen over den tekst, de lige har præsenteret, og så står det lidt frem i sin helhed. Og det er måske en meget god, synes jeg, egentlig beskrivelse af, hvordan jeg i hvert fald oplever afslutningen, at det er som om, at det er den, der skal gøre, at digtet bliver en helhed. Altså, den ligesom mener noget selvstændighed, ligesom for vristet sig fri af den, der skriver. Og det, jeg tror sgu, det er det, slutningen skal gøre på en eller anden måde. Og så må man prøve sig frem, ikke, at se, hvornår det kommer, og det virker. Der er i hvert fald nok noget science-test over mig, når jeg læser andre ting, ikke? At, altså, ja, så lærer man noget nyt, og man udforsker tingene og sådan noget, ikke? Jeg ved ikke, om jeg har sådan en generel måde, jeg ligesom læser på. Men jeg tror, jeg lidt sådan, måske efterstræber sådan et læserideal, hvor man betragter bogen som en eller anden form for UFO, man får i hænderne. Altså et eller andet, man ikke helt ved, hvad er, og det kan i virkeligheden lige så godt være en slags sange, eller altså hymner, eller det kan være noget, faktisk noget forskning på en eller anden måde, sådan noget filologisk forskning, eller noget sprogforskning, eller sådan et eller andet. Så på den måde, så synes jeg det godt, man kan læse. Egentlig er der meget udsagnet den der mad science test, også i forhold til, hvad lyrikken er. Altså, det er den, det er måske det, den er. Altså, mad science, altså det skulle en meget god. Det er måske lidt sådan, jeg ser på lyrikken i virkeligheden. Sådan nu, eller det kan jo altid ændre sig meget, altså. Stuen. Stuen bliver oplyst. Ser nu, hvordan møblerne står. TV, sofa, mandolinen på væggen. Stuen bliver oplyst. Stuen træder ud af sin selvforskyldte umyndighed. Ser, hvordan alting står. TV, sofa, mandolinen på væggen. De hjemkommende. Stuen, og stuen er ren musik. Stuen bliver oplyst og tror ikke længere på hekse og arrangerede ægteskaber. Stuen bliver oplyst og tror ikke længere på konsum og vesterlandsk medicin. Stuen går ind i en helt ny tidløshed. Stuen, vægtløshed. Stuen sætter ikke sit lys under en skæppe, men kaster opal, cyan og persisk blå, heliotrope, magenta og hvid. Stuen går på vandet i dine øjne. Stuen går gennem dig, engel. Gennem dig. Stuen, og stuen er ét med det triumferende øjeblik. TV, sofa, mandolinen på væggen, de hjemkommende. Stuen bliver oplyst og tror ikke længere på sandheden. Stuen, og kun stuen er skabelsen af verdenshistorien. TV, sofa, mandolinen på væggen, de hjemkommende. Stuen lader sit lys falde på dig.